Hej og velkommen til denne introduktionsvideo for ledere. Mit navn er Charlotte, og det er mig, der vil gennemgå lederfunktionerne, blandt andet skift til dine brugeres cockpit og udsæd, godkendelse og opfølgningsrapport. Hvis du oplever dårlig videokvalitet, kan du tjekke om videoen afspilles i HD på tandhjulet i højre hjørne. Denne video bygger oven på brugerintroduktionsvideoen. Derfor anbefaler jeg, at du ser den først, hvis du ikke allerede har gjort det. Systemet er bygget op, sådan så du som leder har adgang til al den data, der vedrører dine egne medarbejdere. Derfor afhænger det af systemets opsætning, hvilke medarbejdere du kan se. Vi starter i cockpittet. Her kan du se dine egne data som leder, men du kan også se data fra dine medarbejdere. Jeg vil gennemgå de informationsbokse, som kun er synlige for brugerrollen leder. I den første boks, skift bruger, kan du vælge mellem de brugere, du er leder for. Når du skifter bruger, ser du nøjagtigt, hvad brugeren selv ser. Dette bruges til at hjælpe med at besvare spørgsmål, foretage rettelser samt tjekke, at alt er ok hos brugeren. Når du skifter mellem brugerne, kan du også hoppe direkte til deres ugesedler. Her kan du gå frem og tilbage mellem ugerne og skifte mellem dine medarbejdere. Du kan arbejde i dine medarbejderes ugesedler på samme måde som din egen. Dette blev gennemgået i brugerintroduktionsvideoen. Hvis medarbejder har godkendt sin uge, har du mulighed for at annullere dette ved at trykke fortryd i den orange sektion godkendelse. Du har også mulighed for at bruge og ledergodkende medarbejderens ugeseddel her. Du kan gå tilbage til cockpittet ved at trykke på Tango-logoet. Den næste widget er medarbejderstatus, som kan give dig et dagligt overblik over, hvem der har stemplet ind og ud, hvem der arbejder hjemmefra og hvem der er fraværende. Din administrator kan selv opsætte, hvilke aktiviteter der skal indgå i medarbejderstatus. Har du brug for et ugentligt overblik med lidt færre detaljer, kan du i stedet benytte ugeplanen. Her får du et overblik over hele ugen. Du kan gå frem og tilbage mellem ugerne, så du også kan tjekke fremtidige ugeplaner. Også her kan din administrator selv opsætte, hvilke aktiviteter der skal indgå. Det kan være nyttigt kun at have enten ugeplan eller medarbejderstatus slået til, afhængig af dine daglige behov som leder. Du kan selv slå widgets til og fra via svensknøglen her. Her er anmodningswidgeten. Denne gennemgår vi i dybden i brugerintroduktionsvideoen, så jeg vil ikke gå for meget i detaljer nu. Kort fortalt er det her, dine medarbejdere kan anmode om ferie og frihed. Men som du ser, har du som leder mulighed for at skifte mellem dine medarbejdere og anmode på vegne af dem. Det er praktisk, hvis medarbejdere har brug for hjælp. Den sidste og måske vigtigste leder-widget er denne, hvor du kan godkende og afvise anmodninger direkte i dit cockpit. Du kan selv indstille, hvad der skal vises i din godkender-widget, samt om du vil have en notifikation, hvis der er ubesvarede anmodninger. Notifikationen sendes en gang dagligt kl. 5 om morgenen. Gå til indstillinger her, og tjek om din widget er opsat, som du ønsker. Sådan her godkender eller afviser du en anmodning. Du kan eventuelt skrive en kommentar, hvis der er behov for det. Bemærk, at godkendelse virker på samme måde, uanset om du er med PC, tablet eller på mobil. Hvis du afviser en anmodning, får medarbejderen besked på mail, så de ved, at de muligvis skal ind og søge på andre præmisser. Når du godkender, udfører systemet automatisk anmodningen. Ved eksempelvis ferieanmodning, bookes medarbejders Outlook eller Google-kalender. Ferieplanen i Tango opdateres, og dagene registreres i ugesedlen. Men det kan også være anmodninger om ferieoverførsel, udbetalinger eller færdigmeldte uger. Afhængig af typen vil de relevante oplysninger blive vist. Når du fra cockpittet skal godkende en medarbejders ugeseddel, får du et overblik over hele ugens registreringer. Hvor meget er der registreret?
og om det er under eller over den aftalte arbejdstid osv. Når du som leder har godkendt ugesedlen, bliver den låst, så medarbejderen ikke længere kan ændre i den. Hvis du vil tjekke, om alle dine medarbejdere har husket at sende deres ugeseddel til godkendelse, kan du bruge rapporten Ledergodkendelse. Du finder alle dine rapporter ved at klikke på rapportlynet oppe i højre hjørne. Som leder kan du selv indskrænke den information, du ser i rapporten, hvis du har mange medarbejdere. Du kan bestemme her, hvor lang en tidsperiode du vil se. Hvis du benytter filteret sidste 5 uger, er du sikker på at få sidste lønperiode med, og så er det meget nemmere at opdage, hvis der er fejl. Nu kan vi se timer registreret på hver uge for hver medarbejder og hvad status er. De orange er kun godkendt af medarbejdere og mangler at blive godkendt af dig som leder. Hvis din medarbejder mangler at godkende, kan du benytte denne genvej her. Bemærk, at systemet sender en mailbesked om manglende godkendelse for den viste periode til de viste brugere. Du kan også vælge at godkende for brugeren ved at klikke på en af disse og tryk godkend. Eller godkend alle for at godkende alt det, som du ser. Hvis du er interesseret i mere information omkring rapporter, kan du se mere i vores supportafsnit på vores hjemmeside på timeguru.dk. Det var alt for denne introduktionsvideo. Tak fordi du lyttede med.